med en god bold fremad på brydningspasset. Ivo Mabil med første indlægsmulighed. Den ender næsten i en chance, drejer forsøgt at hoppe over. Paulinho kan smide den ind igen. Godt lagt ind. Andersson får den snittet. Og FC Midtjylland er tæt på et føringsmål allerede efter halvandet minut. I direkte frispark med venstrebenet. Det kan også blive Mabil. Det bliver Mabil. Han får den ikke over muren. Og så kommer muligheden for at få den på tværs. Midtjylland så der. Ligner en offside på Emil Nielsen, men det bliver ikke vinket eller noget som helst. Første mulighed til Lyngby i kamp med Emil Nielsen. På tværs, Gytkjær. Og Danne Stor. En kæmpe chance til Frederik Gytkjær. Ligner en offside herfra, hvor vi sidder. Erik Svjatjenko med en stor plunder. Han triller hen over bolden. Gytkjær med muligheden. Gytkjær forsøger sig selv. Emil Nielsen er ikke helt tilfreds. Han synes selv, han lå i en bedre position. Sparv selvfølgelig. Han lægger sig helt ind, Sparv. Bolden bliver sparket ind i det midterste område. Svjatjenko på overlæggeren. Opfølgning Svjatjenko. Sparv! Bagen over. Kæmpe tilbud. Tre af slagsen faktisk til FC Midtjylland. Ja. Dybt, dybt bliver der råbt, så det gør de så. Drejer alene igen! Debutmål af Anders Drejer for FC Midtjylland her i Herning. Og mesterskabsfavoritterne er i gang fra start. Mål nummer 36. Anders! Og sejten kan vi afskrive. Anders. Ja, det kan vi i hvert fald. Anders! Men du har ret, Mikkelsen. Kommer i tvivl? Ja, han kommer i tvivl, og man kan sige, at Gertsen, han ser overhovedet ikke, at Drejer han er i bagrum bag ham. Der er ikke nogen, der gør noget ved Scholz, og så får han lov at tramle hele vejen igennem. Scholz med en kæmpe chance for at gøre det til 2-0. Det var noget af en tur for forsvarsspilleren. Ja. Det var ikke på den her type chance. Nyt boldtab, dumt boldtab for Lyngby. Mabil lister den forbi. Og nu er der lidt gryende opløsningstendenser hos de kongeblå. Godt lavet af Onyeka. Mabil knaldhårdt indlæg ind mod Scholz. Ja. Forsvaren snitter den forbi. Rezan Kolo med sin første aktion, der ender i et boldtab efter en lille udfordring. Mabil. En meget god aflevering for at sige det mildt. Drejer dybt mod Vibe. Ja. Ham løber han altså ikke fra. Det er en kæmpe fejl af Thomas Mikkelsen. Vibe får en foræring og lægger bolden lige forbi den fjerne opstander. Ja, der skal han spille bolden, Lasse Vibe. Drejer igen. Vinden hjælper også bolden indad. Svjatjenko er der. Mabil med held. Et elegant, veludført mål af Ivo Mabil forøger Midtjyllands føring til 2 mod Lyngby, der ellers har fået så fint fat her efter pausen. Gennemspillingen og scoring til sidst. Svjatjenko til Mabil. Det fejler ikke noget. 6. sæsonmål af Ivo Mabil. Lækker assist for Erik Svjatjenko. Slutfløjt fra Krog, og det er den samme gamle, men stadigvæk effektive historie med FC Midtjylland og Brian Priskes mandskab, der vinder 2-0 mod Lyngby